Hej folkens, det her det er min kanal intro, hvor jeg lige vil fortælle, hvorfor I skal kigge på min video. Jeg spiller Farming, jeg er 13 år, elsker den hollænder og ordblind. Ja, mit navn er Kenny, selvfølgelig som der står i titlen. Jeg tager dig lidt rundt herinde på det her map, fordi vi skal til at lave let's play med en kammerat. Men jeg synes, I skal spille eller se, abonnere og like på min video, hvis jeg har lyst selvfølgelig. Ha' en fortsat god dag. Hej hej.